Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage til endnu en episode af Kongerne af Premier League. Vi fortsætter fuldstændig direkte, hvor vi slap sidst. Vi vandt altså endnu en gang stensikker. Fuldstændig stensikker 1-0 sejr over Watford, mener jeg. Ja, Watford var det, og så gik vi også videre i Capital One.com, eller EHL, EFL.com, jeg kan faktisk ikke huske, hvad den hedder nu. Anyways, der var en masse af jer, der forestod mig lige at lave en måske en enkelt sidste transfer her, og jeg kan faktisk godt forstå, hvad I mener. Der var en hel masse, der kom med bud på en central forsvarsspiller. Og jeg har det sådan lidt, det vil jeg sgu nok egentlig gerne, fordi lige nu har jeg kun 4. Og det er jo sådan set, det er sådan fint af sig selv. Problemet er bare sådan lidt, en af dem, det er en spiller, altså John Terry, som jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge ned i forsvaret. Så vi har egentlig kun sådan 3 spillere, der fast kan spille centerback. Og der har man måske brug for en til. Og der er faktisk nogle af jer, der forestår mig at gå ud og hente måske en hel stjernespiller et eller andet sted. Så det tror jeg faktisk, at vi gør. Hvis vi går ind og kigger her, i hvert fald søger efter spillere, der var en hel masse, der kom med nogle fede forslag. Jeg kan faktisk jo lige kigge på, hvad nogle af topkommentarerne er. Vi har blandt andet Boateng, Smalling, Sergio Ramos, Varane. Manolas er faktisk også et utroligt godt bud. Så jeg tror lige, at jeg vil kigge på det hurtigt. Og vi vender tilbage her. Der er 3 spillere, jeg har fået været ude at forhøre om. Det skal selvfølgelig også siges, at i sidste episode var jeg også ude at forhøre om, jeg tror det var 3-4 forsvarsspillere, hvor jeg også blandt andet kiggede på Boateng, Manolas, Koulibaly. Jeg kan ikke lige huske den sidste. Jeg tror det var Van Dijk, der var den sidste, jeg også kiggede på i sidste episode. Men som selvfølgelig, som jeg også sagde lige før, man kan aldrig rigtig forhøre om nok spillere, så vi kan lige så godt prøve at se, om der er andre gode centerbacks, vi faktisk også skulle prøve at få fat i. Den første her er Chris Smalling, som United siger, at de ikke er interesseret i at lade ham skifte vores klub. Den her sådan set også forventet at få. Det kræver selvfølgelig bare, at man giver dem lidt mere, end hvad man måske lige forestiller sig, at de skal have for ham. Vi prøver først og fremmest at sige 30 millioner for ham. Se, hvad de siger til det. I hvert fald, så har vi den næste her. Rafael Varane, de siger 62 millioner. Det er eddermame vanvittigt. Prøv at smide 40 millioner sæder, der har ham. Varane er faktisk ikke en spiller, jeg så meget vil ud at have fat i, men vi kan altid prøve i hvert fald. Så Ramos er til gengæld en spiller, jeg sindssygt gerne vil have fat i. Hvad siger de til ham der? De vil simpelthen ikke have Ramos, det igen, det kunne man også forvente. Men vi kan da altid prøve. Lad os prøve at sige 50 millioner. Måske kan vi overtale dem i hvert fald. Men inden vi kommer langt nok videre med det, så har vi altså en kamp mod Burnley her, og vi kan først og fremmest lige se holdopstillingen her. Jeg prøver med faktisk lidt ændringer her i forhold til, hvad det plejer at være. Selvfølgelig er Aubameyang på toppen. Den er sådan ligesom den eneste sikre position hver eneste kamp. Vi prøver at sætte Martial ind på venstre angriber der, og så sætter vi Hazard op på højre angriber i stedet for Williams. Prøver at sætte Martial ind på den defensive midt i stedet for Kante, og så rykker vi Kante lidt længere frem. Prøver at sætte Nainggolan på bænken i en enkelt kamp. Vi bare lige se, hvordan det fungerer i hvert fald her. Alonso, der vil løse okay, lidt forsvarer selvfølgelig med Moses den her gang på højre bakken i stedet for at spille Guetta. Prøver egentlig bare lige at give ham lidt spilletid. Courtois selvfølgelig som altid på mål. Ja, lad os egentlig bare komme direkte i gang. Får hjørnespark her. Altså har spilleren kort til Thiago. Kommer lidt tættere på feltet der. Og Aubameyang, det er faktisk utroligt lækkert taget ned der. Kan ikke rigtig komme til noget. Martins forafslutning kom, men ikke godt nok. Så er det Hazard her. Martins finder Aubameyang. Har brug for et løb fra Martins der. Faktisk fint og glad. Indlægget der til Hazard. Og jeg tror, det var et selvmål. Det er Martins, der jubler. Jeg tror, det var et selvmål, det der. Men okay. 1-0 til os. I'll take it. Faktisk rigtig, rigtig godt spillet. Jeg må faktisk sige Martins allerede de her første 13 minutter. Og vi kan sige, ja, okay, det var et selvmål. Man kan så også sige, Hazard var højst synlig kommet på den og hættede den ind, hvis han ikke havde hættet til den selv. Så fair nok, så er det lidt uheldigt for Liverpool-spilleren der. Udlånt til Burnley med selvmålet der. Men som sagt, Martins de her første 13 minutter, han har været så vigtig for os. Han har virkelig været god til at komme frem med banen, selvom han spiller faktisk den mest defensive rolle ud over forsvaret. Så har han virkelig været med til at skabe mange ting, og den her gang giver det altså også på det. 1-0 til os. Det er skidt det der, David Luiz. Den må han ikke smide der. Så kan Burnley måske komme i sted igen i stedet. Og det er så dumt det der. Det er så fucking dumt et mål, vi giver væk. Jeg ved ikke, hvad David Luiz han laver. Han takler ham faktisk fint. Og så ved jeg ikke ellers rigtigt. Det er godt afsluttet af Gray, men det er så latterligt lukket det mål der. Det er godt spillet det der. Af Burnley, jeg aner ikke, hvordan de kommer igennem der. For afslutningen på mål, men ikke godt nok. Gray her prøver at komme igennem.
Det er utroligt godt spillet, og hvordan gør de det? Sorry, ikke hvordan gør de det. Hvordan gør mit forsvar det? Hvordan kan Gray så nemt spille sig igennem? Jeg ved ikke, hvad Alonso laver ude på hvad hedder det, venstre siden der, men fair nok, tog jeg til Burnley. Og ja, her må jeg så sige, der blev jeg sgu en smule tillid. Jeg blev lidt tillid over, at jeg kom bagud 2-1 der. Synes, det var lidt træls, at jeg ikke kunne få tingene til at fungere. Så ja, jeg blev sådan, jeg kommenterede rigtig på det, der skete. Jeg sad bare og spillede, og I kan se alle de chancer her, Burnley har efterfølgende. Og jeg sad bare hver eneste gang og bare tænker, fuck det her lort her. Så jeg var virkelig ikke i noget godt humør, det er jeg selvfølgelig ked af. Dårlig stil af mig og så videre, men derfor sidder jeg bare nu lige hurtigt og kommenterer over det her. Og igen, endnu en kæmpe chance i det her. De skulle have gjort det til minimum 5-1 der, eller sådan noget jo altså. Men okay, jeg når faktisk til halvlejen stadig kun bagud 2-1, og jeg laver altså nogle ændringer her. Ændrer, hvad hedder det, min formation til 4-2-4, så der når jeg går landet ind på midtbanen der. Og så har vi altså, hvad hedder det, Musonda, Martial, Aubameyang og Hazard op foran i stedet for. Og ja. Lad os så se, om det kan give pot i anden halvleg. Yay! Musonda med målet efter 61 minutter spil. Yay! Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Jeg er så skuffet over, at det skal være så stor en udfordring for os at vinde de her kampe. Det er, jeg er så irriteret, men yay, vi fik et mål. Okay. Det er faktisk fint afleveret af Aubameyang. Der skal være mål her. Han gør det, Aubameyang. Okay, så det viste sig så heldigvis at give på det, de ændringer, vi lavede i pausen. Aubameyang her, det er faktisk utroligt godt spillet. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer så nemt igennem. Det er det, vi har problemer med os selv i første halvleg, at de kom nemt igennem. Nu er det så vores tur til rent faktisk at bare splitte forsvaret med en enkelt aflevering. Det er da dejligt at se, at vi også kan det, men ja, okay. Og Aubameyang, endnu en gang, stepper han op, og han scorer altså her til 3-2. Dammit, Victor Moses. Jeg kan ikke rigtig følge med Boyd, det der er et fantastisk indlæg op. Jeg ved ikke, hvor det irriterer mig, at David Luiz ikke kommer op til den der. Fordi igen, han har... Jeg ved ikke, hvad det der var. Jeg ved ikke, hvad han forsøgte på, David Luiz. Faktisk så aner jeg overhovedet ikke, hvad det var, han prøvede på. Men det virkede i hvert fald ikke. 3-3. Come on, Hazard. Find op Aubameyang. Please, kan vi ikke? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg ved ikke, hvad der sker i den her kamp. Den her kamp er for sindssyg, men vi scorer efter kickoff. Altså, det er vildt nok løb, han tager. Jeg ved ikke, hvordan Aubameyang formår at stå så fri. Altså, det her er bare to hold, der ikke ved, hvad forsvar betyder. Der er to hold her, der ikke kender til forsvar. Det er bare mål frem og tilbage hele tiden på konstant dumme forsvarsfejl. Det er så hans tredje mål i den her... eller hans andet mål i den her kamp her. Tre mål i den her sæson her, ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige her, men ja, 4-3 til os, altså, og dommeren fløjt af der, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er både glad, fordi vi formår at faktisk komme tilbage to gange i den her kamp her, men jeg er så skuffet, fordi vi skal slå hold som Burnley. Vi skal ikke have problemer med at slå hold som Burnley. Jeg kan simpelthen ikke fatte det, og ikke nok med, at de kom foran 2-1. De havde så mange chancer på at komme på 3-1 også. Og så en eller anden mærkelig grund, så formår vi at komme tilbage, og de formår at komme tilbage, og vi formår at komme tilbage igen. Så ja, vi vinder 4-3 der. Det vil, ja. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Ja, det er fedt, vi vinder. Men hold kæft, hvor er det til grin. At vi skal slå Burnley 4-3 på et mål i 90 minutter. Det er så sindssygt. Men okay, jeg kan vel ikke klage. Tilbage til lidt sjovere nyheder her. Napoli har altså accepteret vores transfertilbud på Koulibaly. 40 millioner der, så vi kender proceduren. Starter med at give ham et kontrakttilbud først og fremmest, uden overhovedet at acceptere nogen betingelser overhovedet. Giver ham stjernespillerrollen der. Sender kontrakttilbud afsted. Vi kan også se, at Manolas har accepteret vores kontrakttilbud sendt afsted til ham. Så ham kan vi også acceptere, hvis vi lige pludselig vælger at gøre det. Men som sagt, som I ved,
så venter jeg med at gøre det, indtil vi ser, om vi rent faktisk kan få endnu bedre. Og så tage stilling til det til den tid. Vi kan se, at vi har fået transfersøbet på Kurt Zouma her fra Leicester City. Og nej, det kommer ikke til at ske. Også selvom han er ung, og han måske ikke ligefrem bliver vores første holdspiller, så er han sindssygt god udskifter at have. 39,5 millioner for Virgil van Dijk. Det sker ikke. Manolas igen, der. Det er den sidste mail, vi havde tilbage her. Springer lidt videre, det er ved at være transfer deadline day. Transfertilbuddet på Varane er accepteret, og United har sagt, at transfertilbuddet på Chris Smalling er for lavt, så vi prøver med 40 millioner først og fremmest på Chris Smalling. Så vil jeg sige til det, Varane endnu en gang bliver en af de her spillere, hvor vi bare smider kontraktilbuddet sted til ham, og så venter vi med at tage stilling til, hvad vi gør med ham til den tid. Lad os simulere lidt videre her. Hvis vi lige sletter mailen af en gang. Kommer til, altså som sagt til, transfer deadline day. Vi har fået 3 nye mails, så der er højst sandsynligt lidt news at kigge på der. Bini har vi fået et låntilbud på ham. Ja, det er vores fjerde mål, man kommer aldrig nogensinde til at bruge ham. Låner ham ud til Notts County. Således. Og hvad hedder det, kunne lige bare lige have accepteret vores kontrakttilbud, så ham kan vi også acceptere, hvis det lige pludselig passer os. 84 måneder fra Sergio Ramos. Nej tak. Og Varane vender tilbage, han har også accepteret vores kontrakttilbud, og nu har vi altså også sidst men ikke mindst til Chris Smalling. Sender transfertilbud eller kontrakttilbud afsted til ham. United accepterede altså 40 millioner. Så det bliver spændende at se nu. Nu har vi altså forhåbentlig, formentlig, 4 spillere, som alle sammen er villige til at skifte til vores klub. Og jeg tror altså, hvis vi kommer tilbage her og ser, at Chris Smalling har accepteret kontrakttilbud, så tror jeg altså også, det bliver Chris Smalling, vi accepterer her. Vi kan se, vi har Manolas, Koulibaly, Varane, Chris Smalling, alle 4 vanvittigt gode forsvarsspillere. Men det bliver altså Chris Smalling, vi accepterer her. Trykker, bekræft, og vi kan altså hermed sige velkommen til klubben, til Chris Smalling. Vi går ind og hurtigt afslår de sidste kontrakt, eller hvad hedder det, transfertilbud her. Således. Og det vil altså sige, det er den sidste del business, vi gør, vi foretager os her i det her transfervindue her. Et vanvittigt fedt transfervindue. Vi har designet faktisk en ny spiller til alle positionerne der, sådan både midtbane, kanter, angriber, forsvar. Det eneste, vi manglede, det var sådan set bare en ny målmand. Det havde vi så ikke rigtig brug for, hvis vi siger det sådan. Men okay, vi simulerer bare lige hurtigt videre her, og jeg tror egentlig ikke rigtigt, der sker mere de sidste 5 timer her. Men okay, det betyder altså også, at vi er på vej til at gå ind til anden og sidste kamp i den her episode her mod Swansea City. Og som I kan se, er der faktisk foretaget en rimelig, et par rimelig vilde, hvad hedder det, store ændringer til holdet. Først og fremmest selvfølgelig Courtois på mål. Vi prøver med Moses over på højre bakken den her gang, og så sætter vi altså Alonso over på venstre bakken. For jeg synes faktisk, Moses klarer det okay. Jeg vil lige prøve at se, hvordan det fungerer sådan her, hvis vi nu prøver at gøre det på den her måde her. En spiller, jeg til gengæld har skiftet ud, er David Luiz. Han var, Jeg vil faktisk gå sammen og sige, at han var skyld i 2 ud af de 3 mål, Burnley scorede mod til sidste kamp. Så vi prøver altså med vores nye indkøb Smalling her sammen med Cahill. Lad os se, hvordan det fungerer i hvert fald. Jeg var rigtig vild med Martins over på den defensive midtbane også, så ham prøver vi at tage igen. Den her gang vil jeg så prøve at tage noget med Nainggolan og Kante på de 2 midtbanepladser der. Mest af alt fordi Thiago ikke gjorde noget som helst af, hvad kan man sige, af betydning i sidste kamp. Havde ikke en, faktisk en meget anonym kamp, så det, vi prøver med Nainggolan og Kante den her gang. Vi har Hazard og Aubameyang op foran med Williams den her gang på kanten i stedet for Martial, igen fordi han var også meget anonym sidste gang, men ja, lad os egentlig bare hoppe direkte ind i kampen. Hazard finder Martic, Aubameyang her finder Kante, det er faktisk fint spillet, og Kante af alle spillere. Med et vanvittigt spark på kanten af feltet, smadrer den ind op i krogen der, og bare mærke, det er så godt lagt af, og Kante, ja okay, den havde jeg ikke set komme fra ham, men det er ed og med med godt sparket, og 1-0 til os her, rigtig tidlig i kampen, fin start også. Og så bliver det altså 40 til halvleg der, 1-0 til os, det har sådan set været den eneste chance, der har været i kampen overhovedet. Det er sådan gået rent stille og roligt frem og tilbage, og det er sådan, det er literally den eneste chance, der har været i hele kampen. Men jeg klarer ikke selvfølgelig. Fint nok. Og vi viser, at vi er lidt mere i kontrol over den kamp her, end før mod Burnley, hvor det ligesom, altså, hvor det hele, det, altså,
Det vælter jo fra højre til venstre. Det hele er bare sammen. Her der har vi lidt mere kontrol over kampen, vil jeg sige, og selvom vi ikke rigtig formår at skabe så meget igen. Men okay. Jeg tror ikke engang, jeg rigtig har lyst til at lave nogle udskiftninger. Jeg tror egentlig bare, jeg fortsætter med holdet sådan her i anden halvleg. Skidt spillet. Det er så skidt spillet. Så skaber lige pludselig en chance. Deres første chance skaber ikke kampen. Swansea endnu en gang på en dum fejl af os, men heldigvis får det ikke noget af den. Oh well. Godt spillet en time af kampen her. Jeg tænker, nu kan vi så godt få lavet nogle udskiftninger. Ikke så meget fordi, at vi har brug for det, men mere alt fordi, at altså, ja, vi skal godt kigge nogle af vores spillere lidt spilletid her engang. Batshuayi har ikke spillet i lang tid for os, og bare han har ikke rigtig lavet noget specielt i den her kamp. Så jeg tror lige så godt, vi kan give ham den sidste halve time her. Martial kan vi sætte ind i stedet for Hazard, måske får lidt flere friske ben i offensiven. Og så tror jeg egentlig, at vi smækker David Luiz ind i stedet for Cahill her. Lige at få lidt flere friske ben ind i forsvaret også. Okay, Chris Smalling. Okay. Fint løb, han får taget sig der. Så finder vi Aubameyang i dybden der, og så skal det vel også være 2-0 her. Aubameyang gør det. Jeg har lige skiftet ham ud, og jeg sad og sagde, at han har ikke lavet noget som helst i den her kamp her. Ikke fordi han har spillet dårligt, han har bare været anonym. Og så lige pludselig out of nowhere, Hazard er den anden spiller, vi også skiftet ud med oplægget her. Det vil altså sige, at Aubameyang nu med et mål og et assist i den her kamp, at hans 4 mål på 4 kampe her, han har været så galt for os. Og her har vi altså også formået at lukke kampen. Godt, det der. Matic finder Nainggolan. Matic igen her. Batshuayi. Godt løb af Martial, så han er sted. Rigtig godt lavet her, Martial. Kan få afslutning af sted, og Martial gør det altså til 3-0 her. De to indskiftede spiller, Batshuayi og Martial, med samarbejdet her. Fantastisk. Fantastisk mål af os. Her, og den her jeg godt nok lige set komme, at vi lige pludselig skulle ud og dominere Swansea her, men jeg klarer i hvert fald ikke, det er solidt afsluttet af Martial, og viser altså også, hvad han kan her. Kan vi måske lige nå at få en sidste chance her? Det kan vi ikke, når Nainggolan lægger os på et godt pres på, men vi vinder altså 3-0 over Swansea her, og se en ændring, der var i forhold til kampen mod Burnley. Her ser vi netop det, jeg forventer af os, at vi mod de mindre hold går ud og viser, at vi er et bedre hold. Mod Burnley var vi så shaky i defensiven, og vi skabte jo ikke rigtig noget i angrebet i anden halvleg, men her, der gør vi det altså det stik modsatte. Vi er så solide defensive. Swansea har ikke noget som helst at komme efter den kamp her, og vi skaber altså bare chance på chance på chance på chance. Og vi formår altså også at score på samtlige af dem. Rigtig, rigtig, rigtig fin kamp, vi spiller her, og vi kan se, ja, i fuld kontrol. Det var som om, at vi egentlig bare lige følt, hvis vi lige pludselig der var en spiller, der lige følte for at tage et godt løb, jamen så gjorde han det, så spillede han, vi ham bolden, og så scorede han. Og det var sådan, det fungerede hele kampen igennem, og vi vinder altså 3-0 her. Dejligt at se, at holdet også rent faktisk kan, altså at vi rent faktisk viser, at vi er bedre end de hold her. Rigtig, rigtig, rigtig fin kamp også. Men det var altså det for den her episode af Kongerne af Premier League her. Vi får måske en lidt shaky sejr, men i hvert fald kommer vi godt igen i anden kamp, og vi får altså 2 sejre i den her episode her. Ligger rigtig, rigtig, rigtig godt til i ligaen indtil videre. Og Aubameyang også med 4 mål på 4 kampe. Jeg spiller utrolig godt. For så det er altså i hvert fald vigtigt at se. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide et like på den. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen også. Og endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi I er ligesom alle sammen. Og vi ses!